Right, today we are on the train with Nasimo Pajago. Sig hej, Nassim. Hvad så alle sammen? Hvad er det, I skal huske? Husk at like, subscribe. Det er virkelig vigtigt. Nej, var det er ikke okay. Det er ikke okay. Men de viste i den anden. Det er heller ikke okay. Men vi skal lige opdatere vloggen. Hvad er det, vi skal nu, vloggen? Nej, vi skal til København nu. Vi rammer København nu. Vi rammer København alle sammen. Vær bange. Hvad sker der nu? Ja, vi har selveste weekend. Nej, vi er ikke klar. Ikke klar. Hey, det er godt. Hey. Hvor er det, vi er henne nu? Vi er i København. Ja, hvor hen i København? Banegården. Altid. Den centrale banegård. Den travle banegård er vi landet. Ja. Varmt. Så alle sammen, hvad har I at sige til, hvad der foregår nu? Vi har ramt København nu. Og vi var lige inde i New York, og Mille påstod, trøjerne kostede 20 kroner. Liar! Nu hygger vi, og vi skal finde episode. Så vi ses, guys. Hvad laver vi nu? Stop med at slukke. Vi er episode. Ja. Vi er i episode, og vi er i gang med at kigge rundt i genbrug, og Julie, hun kigger herop i de her. Hvad så alle sammen? Hvad så alle sammen? Velkommen til den her vlog i dag. Status er, at klokken den er 3, vi er i København. Vis din telefon. Den er 6 minutter i 3. Ikke præcis, chat. Okay. Status er, at vi er rigtig trætte. Jeg vil rigtig gerne hjem nu. Men der er en time til, at vi skal videre. Og jeg er rigtig sulten, og vi skal på banegården. Ja. Vi skal æde lige om lidt. Nu skal vi så på Mac'en, og jeg finder jo bare... Vi skal snart med vores tog til Ørsted. Ja, så hedder det Ørsted. Vi skal lige have en vaskeægte københavner. Så er vi sammen i landet i København, og vi skal til at riste nogle gals op. Jeg har her en Diddy Rizzle. En Diddy Rizzle for mig. Bro, du kan lige så selv for Diddy. Diddy Rizzle for mig. Har ristet af. Er det popcorn, eller vil bare lave noget corn? Hvad så alle sammen, og velkommen til opdateringen. Opdateringen er, at vi sidder inde i den her bus, og vi sidder sammen med... sådan nogle fucking skibbede toiletbørn. Og det er... en nu. Status er, at vi er ankommet på den her færge. Yay! På vej ud af Sverige til Bornholm. Vi må ikke sidde et gode sted. Det vi siger, det er faktisk bare, at det hele det er lort lige nu. Jamen, velkommen alle sammen. Og nu er vi på Fængning. Til Bornholm. Hvor flot det er, venner. Ja, Sebastian også, og det... Altså, så er vi på vej mod Bornholm. Og vi er sammen med Godmand Malou. Yay! Okay, hvad er status? Hey! Okay. Jeg ved ikke, om I kan høre mig, men nu er vi på færgen, og vi har ikke mere at sige lige nu. Så næste gang vi har noget, så vil vi knipse 3, 2, 1, knips! Bornholm! Ej, hvor Vi skal gå! Okay, vi er på Bornholm. Okay, Liva, hvad siger vi til vlogs? Altså meget, vi kan finde ud af at lave pandekager. Ja, hvorfor tager du taget mere mælk? Fuck, det ligner, I sidder der og drikker vin. Sådan. Ja, det er gejl. Skål. Jeg filmer. Nå. Hey. Hvad så alle sammen? Vi er ude på vores ultimative 18 km gåtur. Vi ved ikke, hvor vi er på vej hen. Vores hår kommer til at blive ulet i sidste dag. Det blæser, det er koldt, og vi vil ikke. Det er koldt, det er varmt. Venner, glem dem, der står over dig. Glem din familie, alle dem, som du har kær. Glem alle dem, der står der nær.
nu. Så alle sammen. I dag er vi her på kyststien. Wow. Rigtig flot. Vi har gået i sådan en halvanden time, 45 minutter. Easy peasy. Jeg er fucking syg i dag. Nu skal vi stable sten. Fordi I er tilbage. Varmt. Det er fucking varmt. Hvis vi er gået op af en kæmpe klippe. Kan I se Sverige derude, guysene? Man kan low-key se Sverige. Og vi sidder her på en sten. Se hvad vi har fundet. Hey guys! Fuck de er søde. Hammerskrotte. Eller vi havde kommet til at købe noget dårligt for dem, så vi får en pære og et lille stykke pizza, og de andre får se de andres. Det så godt. Endnu. Hvad så alle sammen? Nu er vi på den her mark, og jeg har lyst til at dø. Så jeg har stadigvæk meget feber. Vi har lige været ved Opalsøen. Og nu er vi på hen til Hammershus. Vi har det meget presset. Velkommen sammen. Vi har ramt Hammers hus. Ja tak. Vi har mistet halvdelen af Molly. Hvad så? Men der er stadig lidt tilbage af hende. Hun er bare lidt... Ja. Molly har det rigtig dårligt og for... Så alle sammen, we are back. We have just watched Spøk. Ja, vi har lige holdt en lille pause fra vloggen, fordi vi alle sammen lige havde brug for at slappe lidt af i hyggehulen. Men vi er tilbage, og vi er mere klar end nogensinde. Pigerne har købt ind, og ja, vi har grædt lidt, fordi det har været så hårdt. Ja, det er ikke... Altså sådan der, vi har ikke noget. Kom, vi går ind til de andre og stjæler noget. Kom, guys, vil I med ind og stjæle noget toiletpapir ved de andre? Kom med alle sammen. Okay, vi skal ind. Hvad så alle sammen? I dag er vi syge. Mig og Molly. Nej, det har du sagt til vloggen. Mig og Molly, vi er blevet hjemme, og de andre de er på tur. Så vi er blevet sat til at rydde op. Prøv at se, nu laver vi lige en before en aften. Okay, vent lige. Det skal... Gud, vi stoler, koger pistoler. I min by er jeg en 45 kaliber dræber. Men når jeg vender mig, så står folk og griner faber. De siger vi ikke er velkommen, når vi ligner aber. Fordi vi laver sorte penge på de hvide baner. Ja, fordi mit liv var en dans for tæt på afgrunden. Yeah. Jo. Ja, kør. Hvad så alle sammen, og velkommen. Nu er vi, hold din kæft, nu er vi i Netto, og vi er i gang med at købe ind. Vi skal have cæsarsalat til frokost, og vi skal have pandekager i nat, og vi skal have nachos i nat. Og ja, det er det. Vi skal have Superbrugsen, fordi der er billigere. Yay. Så, vi ses, guys. Hvad så alle sammen? Okay, så i dag, der er vi på en sidequest, og vi skal lave den vildeste prank på Willem. Så kom med. Velkommen til den her video. Okay. Det er så over Willem. Du gjorde det faktisk. Og nu skal han lige ind på hans værelse. Ja, kom nu. This is a real raw reaction. Ja. Det mener jeg bare ikke, jeg har gjort det der. Hvad sammen og tjesse som er pyjamas. Så skal du fortælle, hvad vi lige har lavet. Vi har lige set Disney. Det er en lortefilm. Den er god. Hvad sammen? Så er det sammen, han vækker sådan noget. Det der. Hvad så alle sammen? Vi har fået mozzarella-brød ind i ovnen. Og lise.
Ingen der vil have dig som du er, om du er fattig røv eller millionær. Hader i solskin og modigt, elsker dig for den du er. Tilbage af, jeg blev forelsket i en fattig røv. Jeg slipper når der går mere end 5 minutter før. Før du rører mig, jeg står i mit rum, kan ikke stå i rum. Måske det er bilen. Nej, for du skulle jo bare være sød. Og det må du være musiker. Når der går mere end 5 minutter før du svarer mig. Jeg spørger i mit hoved, kan ikke stå imod. Måske det er livet i mit blod. Det skulle være skæbne. Hvorfor står jeg så med din honning? Tror at kærligheden den ligger bare i en sandstorm. Vi har det er faktisk godt, du sagde det. Pandekager! Ja, jeg kom. Så alle sammen, i dag så er vi i gang med at lave pandekager. Ja! Det er ekstra pige. Hvad så sammen? Prøv nu, den rynker nu. For helvede. Så sammen og velkommen. Hey, blok 1, hvad så alle sammen? Ikke bare, der kommer musik. Nej. Det er så dårligt. Det er det ked af, at jeg lige lavede pandekager. Nu er der bare ikke noget musik ved. Hvordan ser man, når den filmer? Der står record. Øj! Fint. Jeg skal på færgen, og vi har lige været på bus fra Allinge til Rønne. Og vi er virkelig trætte. Så nu er vi på færgen, og jeg gør det mere pære. Og den her båd, den svinger virkelig meget. Altså, det gynger. Altså, kan I sådan fornemme, hvor meget det gynger? Så alle sammen, jeg var lige ved at glemme min jakke. Vi er ude på færgen. Vi er i Ystad. Ystad? I Sverige. Nej. Hvorfor er I så trætte lige pludselig, mand? Vi skal jo have noget til vlog alle sammen. Vi er landet på Copenhagen City. Hovedbanen. Jo. Vi har lige fået lidt mad i vores mauser. Og vi skal se om med toget lige om lidt. Ja. Så ja. Vi køber lige noget vand. Eller noget. Vi ses, guys! Hvad så alle sammen? Velkommen til et nyt klip. Der er lige sket noget sindssygt. Hvad så alle sammen? Vi er i tog lige nu, tæt på Aarhus H. Ja, 2, 1. Hvad så alle sammen? Vi er tilbage i Aarhus. Så det var alt for den her vlog. Og like og subscribe, hvis du vil til kommentarerne.